Det er meget. Du får ingenting. Han sparker ham der. Er dommer! Din dommer er han. Vi var i gang med at skifte! Han tør sgu ikke sige en skridt. Han har fire år, så dommer han lige så gammel. Det er sjovt, at nogle gange bliver ældre, så er det nogle gange.